Hotel Springland er udgangspunkt for bestigninger af Kilimanjaro. Til at hjælpe sig har man en masse bærere, som bærer mad og andet godt op på bjerget. Og oven i det er de rigtig dygtige til at synge. Kilimanjaro, hakuna matata, nzuri sana. Wageni, wakaribishwa, Kilimanjaro, hakuna matata, hakuna matata. Vi er på vej til vores første safari ved Lake Manyara. På vej derud mødte vi en masse mennesker, der var på vej til markedet. Fremme ved Lake Manyara så vi frugterne af et pølsetræ, og så er der jo paraplyakacier og en enkelt næsehornsfugl. Lake Manyara er hjemsted for Tanzanias største bestand af bavianer. Ud af et drænrør kom der først et vortesvin, og senere kom der en hel familie. Og så var der masser af perlehøns. Vi så de flotte impalaer og de mindst lige så flotte gulbrystede stæger. Langt ude i horisonten så vi flodheste. Dem skulle vi senere komme til at se meget tættere på. Det her er en sorthovedet abe, der har blå testikler. På det nye hotel var det Masaier, der bar vores kufferter hen til værelset. Om aftenen var der underholdning med en lokal musik- og dansegruppe. Thank you.
Og så skulle vi til det berømte krater Ngorongoro. Det er 260 kvadratkilometer i areal og er helt plan indeni. Det er omgivet af en stejl bjergkant hele vejen rundt. Krateret har et rigt dyreliv af zebraer, bøfler, løver, ja sågar træklatrende løver. En hyæne blev det også til. Ukeka munge kulia kwa sababu anatembea barabarani vizuri tu. Og så er der jo de små vævre Thomson gazeller. Ngorongoro er kendt for sin store mængde af lyserøde flamingoer. Gnuerne skulle vi få mange flere at se af, når vi kom til Serengeti. Da vi spiste frokost i det grønne, fik vi besøg af en marabustork.
Giraffer og gribe var der også. Afrikas veje er hårde ved bilerne. Da det regnede i Ngorongoro, havde vores guide Aisa spurgt, at nu ville gnuer og zebraer fra Serengeti begynde deres vandring sydpå. Og det fik vi så at se. Han fortalte også, at BBC og National Geographic ofte skulle vente i flere uger, før de fik lov til at se dette storslåede naturfænomen. Men vi så det i første hug. It's an antelope of some sort. A single one. Can you go on this way or do you have to reverse? Dette kort viser gnuernes vandringer nordpå og sydpå, afhængigt af årstiden. Og så skal vi lige have den lille, nydelige guldsjakal. Så er der tornskader og topi-antiloper. Her er så vores bolig for de næste to nætter. Der var giraffer og impalaer i baghaven. Tsetsefluen spreder sovesyge. Den tiltrækkes af blå og sorte farver, hvilket man har udnyttet ved denne fælde. Så fik vi en flodhest helt tæt på. Men det lod Aisa sig ikke imponere af. Han vidste jo, hvad der var os i vente. Plover. Det er plover. Okay. Og her har vi så et monitorfirben. Det er omkring 1,5 meter langt. Guiderne på Serengeti holder kontakt med hinanden ved hjælp af mobiltelefon og radio. Så de kunne fortælle hinanden om gode steder og interessante dyr.
Det gjorde så til gengæld, at der indimellem opstod veritable trafikpropper. Bemærk oksehakkeren her på flodhesten. Ved den sidste flodhestesø, vi så, kunne vi gå ud af bilerne. Det skyldtes, at skrænterne var så stejle, at flodhestene ikke kunne angribe os. I søen var der også et par krokodiller. En elefantflok krydsede vejen, og det var tydeligt, at den store han skærmede sin flok mod eventuelle fjender. Her har vi en koantilope. Også bøflen har besøg af oksehakkeren, som fjerner orm og larver fra dens hud. There is a kill, there is a kill, lød det i radioen. Så Aisha satte speederen i bund, og så kørte vi hen for at se, hvad det var. Jo, det var en gnu, der var blevet dræbt af nogle løver. På den anden side af vejen lå der endnu en gnu, der havde måttet lade livet, og her var 2-3 løver i gang med at fortære den.
Her er et træ med rider af væverfugl. Et par svaler og den langbenede sekretærfugl. Den kan dræbe en slange og kan blive 1,2 meter høj. Inden vi forlod Serengeti, så vi en hyæne, der så ud til at være ved at føde. Ved udgangen af parken så vi disse fine kvinder, der var klar til at tage til fest. Masaierne bor i små, runde hytter, der i gamle dage var beklædt med komøg. De holder nemlig kvæg. Kvæget malker de selvfølgelig, men de tapper også blod fra det, og så kan det jo i sidste ende spises. Til gengæld spiser de aldrig vilde dyr. Her må mændene gerne have mere end én kone, og høvdingen for denne stamme har 11 koner. Og høvdingen er ham helt ude til højre. På en måde stammer vi alle fra Øvelvæg-kløften. Den ligger i nærheden af Serengeti, og det er her, man har fundet nogle af de ældste rester af den menneskelige race. Det er dem, man kalder Australopithecus, og det er her, man har fundet de ældste menneskespor efter en opretgående menneskeart. Fodsporene er 4 millioner år gamle.
Her kan du se forskel på abens og menneskets fødder. Hos aben peger stortåen ud til siden. På tilbagevejen fik vi endnu et kig ud over Ngorongoro. Tilbage ved Hotel Highview var vi på en lille tur til en nærliggende landsby. Vi startede med at studere det lokale teglværk. Der er mange muslimer i Tanzania, men her ser vi landsbyens kirke. For år tilbage havde man her i landsbyen oplevet, at masaierne kom for at stjæle deres kvæg. Masaierne tror nemlig, at alt kvæg på jorden tilhører dem. I alle landsbyer er det fast arbejde at hente drikkevand. Og der er der mange løsninger på. Her ser vi en af de mere innovative. Vi var også på besøg ved en familie, der forklarede om brygning af øl, fremstilling af lerpotter og tøj. Og her er så påklædningen til et brudepar. Overalt så vi små drenge, der med en kæp i hånden gik og passede geder. I virkeligheden burde de jo gå i skole. Det mente vores guide her også, og han var i øvrigt meget glad for, at han havde fået stemt og viste os stolt sit ID-kort. På vej til lufthavnen kiggede vi ind i en af de butikker, der sælger afrikansk kunst. Her er et baobabtræ med sin tykke stamme. I december falder den lille regntid. Det fik vi at mærke ved, at vores landevej var næsten helt forsvundet.
Så gik turen ellers til Zanzibar for at holde badeferie oppe i den nordlige ende af øen. Her ser vi spisepladsen ved vores hotel Langi Langi. En stor del af Zanzibar består af koraller. Når disse koraller forvitrer, så får vi disse fine, hvide strande. Den nærliggende landsby danner noget af en kontrast til de fine hoteller ude ved stranden. På Zanzibar så vi mange fritgående køer. Her går der en ko foran en skole, som lige kan ses i baggrunden. Af dette træ udvindes der gummi. På vej sydpå var vi nemlig på en lille krydderitur. Her er det kardemomme, og her er det jackfruit. Den smager næsten ligesom ananas. Disse bær afgiver en kraftig rød farve.
Og her har vi så kapok, som man i gamle dage brugte til at stoppe ind i madrasser. Gurkemeje og vanilje. Passionsfrugt og muskatnød. Efter at være blevet pyntet lidt op, skulle vi opleve, hvordan man plukker kokosnødder. Kuna matata. Kuna matata. Matata means no problem. No problem, yeah. Oh, yeah. Anasema tena, alo wageni. Alo wageni nasema, oh! Tena za malaika, oh! Malaika, I love you, malaika. Na shidwa na malisi na weda dan, oh! Ni malaika, nina kupenda malaika. And the CD, it says Malaika on it, so we'll go home and see if it is there. In the Kuwa Malaika, Malaika, in a Kupenda Malaika. It was very great. Very great. Mama, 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 very good. Yeah. Så er vi kommet til Dao Palace. Det ligger i Stone Town, og Dao er navnet på den bådtype, som er almindelig ved Zanzibar. Vi er taget ned til byens havn. Den har ingen kaj, så i stedet er der blot en strandbred, og så ligger der tre både, der skal læsses med biler og varer. Til sidst var vi på byrundtur i Stone Town.
Zanzibar var i gamle dage et center for slavehandel. Figurerne her er bundet med de originale kæder, og her kan vi se den kælder, hvor slaverne blev holdt til fange. Efter et besøg på markedet bliver man stærkt tilskyndet til at blive vegetar. Men selvfølgelig, tusindvis af fluer kan jo ikke tage fejl. Zanzibar var i gamle dage regeret af en arabisk sultan, og 90% af indbyggerne er muslimer. Dette er sultanens hus, nu er det museum.